Goddag, det er Mads Hartvig Jensen fra Jensen Grill. I dag skal vi lave en gråand med grillet kartoffelmos. Gråanden den drysser vi med salt og peber og timian, indvendig og udvendig. Så fylder vi den med bacon-tern og persille. Og så skal vi have den ned, så griller vi den af, så skal vi have den ned i et fad, hvor vi har lidt hakket grøntsager, lidt bouillon og lidt fløde. Vi starter med at bare lige dele tingene sådan lidt groft. Så skal vi have det her persille. Det hakker vi en lille smule finere end det her. Der er vist rigeligt til den lille and. Så skal vi jo først drysse vores and med lidt salt. Lidt svært blæsevejr her. Timian, så lidt peber, og så skal vi have vores bacon og persille herinde. Og så kan man sætte en nål i eller sy den til, men altså vi skal ikke kaste rundt med den, så jeg tror godt vi kan styre det her. Så er der kartoflerne. De er store, og for at de ikke skal have timevis, så kan vi godt lige dele dem lidt. Vi bruger lidt grøntsager og lidt vildbouillon i dag. Nu er grillen varm her. Vi har tændt op i kulden ude i siden, så vi kan lave indirekte varme senere her. Men det første vi skulle, det var at grille ham her af. Så det lægger vi der og switcher af. På bakken her, der hælder vi bare alle vores grøntsager ned i. Og vores bouillon og en godt piskefløde her, sådan, og så kartoflerne, dem lægger vi lige herover i, så det kommer til at passe her. Nu er anden sådan grillet af på ydersiden, så tager vi den og lægger den heroppe i. Sænker varmen lidt. Jeg skal lige se de her. Det kan godt være, at vi skal flytte dem ned på kulden lidt senere. Nu får de lige lov til at blive heroppe til at starte med. Ja, vi kigger lige til vores and her. Og så tror jeg, vi tager lidt af det her gode bouillonsovs og hælder lidt hen over her. Rører lige lidt rundt i det. Ej, det ser godt ud det her. Og kartoflerne lige ligger fint deroppe. Så. Nu er vores and klar. Vi starter lige med at lave vores kartoffelmos. Det er bare hernede i. Det gode ved bagte kartofler og kartoffelmos, det giver en masse dejlig smag. Lidt mælk. Sådan. Så skal vi have vores lækre and her. Det serverer vi et fint fad her. Så skal vi have alle de her lækre grøntsager og så tager vi lige vores kartoffelmos her og anretter det lidt mere. Grillet kartoffelmos og and med bacon og persille og timian og så lidt frugter, bouillon og fløde. Velkommen.